Jeg hedder Christoffer Frank. Jeg er finskytte, og det her det er mit grej. Som finskytte har vi tre forskellige rifler at vælge mellem, alt efter opgaven. Yderst har vi vores 12-7 rifle. Næst har vi vores 338, vores 762. Alle soldater i forsvaret har en M10. Jeg har en laserafstandsmåler, vindberegner, en kastrel. Jeg har en termisk kikkert, et spotterskåb, 30 gange zoom, også kaldet en observationskikkert. Mit ghillie-suit til sløring. Jeg har min ballistiske vest. Og til sidst min ballistiske hjelm med dobbelt natkikkert.